Men lige foran så, det der lige foran det han skriver, det er ikke hans gevinst. Men i slutningen, der er det hans gevinst, og det er det, man finder i sådan nogle sammenslutninger i foreninger. Og det her, det gør vi ved brug af de her, ved en samlet fodboldtræn, så føler man, at vi alle sammen er sammen, at vi er en, eller at man giver ansvar til de unge, som mig, til at holde et oplæg til, at man står for et arrangement, hvor man bliver nødt til at give mad ud. Når man føler sig ansvarlig, så føler man sig en del af det. Der bliver lagt væk på en, så føler man, at man bærer noget. Så ved man, at man ikke kan give slip og gå væk. Når man har fået det her ansvar, så føler man, at man ikke kan lade det være at gå væk. Og så bliver man nødvendigvis en del af hele det store fællesskab. Og det her, det giver meget positive ting for både de unge og børnene, helt ned til de små, at bare at give dem det, at de går rundt og smiler til folk, og de bærer den her trøje, så føler de, selvom de ikke gør noget rigtigt, at de bare går rundt med trøje, så bliver de glade, så føler de, at de er en del af hele den her store forening. Og når de opvokser med det her, så begynder de at tage stille og roligt opgaver og ansvar. Sådan så man kan udøve sig på fordi ældre, de bliver også glade, som man kan se. Mænd og kvinder. Og det kan man gøre via forskellige arrangementer, og fra alle nationaliteter. Så har vi det her. Og vi samles på noget forskelligt. For eksempel noget, alle folk kan samles om. Lige meget hvilken nationalitet, lige meget hvilken alder man er i. Og noget god mad, så kan alle samles. Hvis der er god mad, så bliver alle glade, så kan alle samles. Det kan alle nationaliteter enes om. Ja. Der er ikke noget, nogen, der skal. Hvis I har nogen spørgsmål, så skal jeg bare stille direkte. Det gør ikke noget. Det var ikke stille til sidst, hvis det er. Nu, hvis mennesket, nogle mennesker, de har følelsen af at føle sig udenfor. Og de her, der har den her følelse, at de føler sig udenfor, som jeg har skrevet, at de begynder at opbygge et stærkt individ. Men det her stærke individ, det fungerer kun af sig selv. Men hvis du sætter det ind i et fællesskab, så er det ikke længere stærkt. Så kan det ikke fungere med de andre. For dem, der holder sig udenfor, de tænker, at jeg skal tage mig af mig selv, jeg skal arbejde på mig selv. Og så når de skal begynde at samarbejde med andre, så går det galt. Når de skal tage et fællesskab, så går det galt, fordi så kan de ikke finde ud af det. Fordi enten skal de lede, og de vil ikke blive ledet. Enten skal de lede, eller vil de lade være. De her stærke individer, de her, der føler sig udenfor. Og derfor er det meget vigtigt, i en helt tidlig alder, at de føler, at de har et ansvar, at de har de her ting i en forening, at de arbejder ud, og de kan udbrede det her mål med en svag bevidsthed om, hvad det er. De behøver ikke at vide præcis, hvad det er. Det er det, vi arbejder efter. Og det er faktisk at få gennemført en integration i forskellige nationaliteter, vi har her i det danske samfund. Og hvis man kigger på billeder på folk, der står i forskellige områder, der hænger ud. Hvis man kigger helt på dem, helt præcis, så ser man, at de er unge individer, som er svage i ressourcer. Og når de går ud, så vil de have noget at bruge deres tid på. Så finder de andre, som har de samme følelser som dem. Og så begynder de at samles. Når de er samlet, så tænker de, vi har stadig ikke opnået noget, vi kan bruge vores tid på, noget vi kan blive underholdt af. Så tænker de, det der kan hjælpe os, det er ressourcer, det er penge. Og i det, de er i forvejen svage i ressourcer, og så får de den tankegang, som desværre nogen unge gør, at gå ud og lave kriminalitet. Men i virkeligheden, det de søgte, hvis man går helt tilbage til, hvad de søgte, det er et fællesskab. Det er nogen at være sammen med. Det er nogen at være aktiv med. At arbejde efter et mål. Men hvis man lader det være til dem, fordi mange folk i unge alder, de ved ikke rigtig helt, hvad de vil. De ser ikke de ser ikke på konklusion af det, de vil. De kigger bare, hvad kan jeg få fat i lige her og nu? Og så tænker de ikke på konsekvenserne af, hvad der kan ske. Og så derfor så har man svært de her mange ting. Og det er det, der er meget vigtigt at arbejde på. Som mange af os kan lære.
det er, at det er meget godt og fornuftigt at være medlem af en forening, som arbejder aktivt, og at støtte de her foreninger, som arbejder aktivt for at få folk, især de her belastede folk, til at fungere i det her samfund. Fordi hvis vi ikke hjælper hinanden, så falder det helt kollaps. Ligesom hvis du har et hus. En bjælke for sig selv kan ikke holde hele huset. Det bliver nødt til at være flere bjælker, der kan holde hele huset op. Hvis du fjerner en af dem, så falder huset sammen. Så kan det, måske kan det dårligt opstå. Men det er faldfærdigt. Det er ved at rette sammen. Og så kan vi komme til... Jeg skal lige se noget. Og derfor så går vi tilbage til det, fordi det der er allervigtigst med det her, med helt det her foredrag, det er på basis at fortælle, hvordan lyder af en forening. Hvis vi fortæller jer meget kort en historie, og en person, jeg kender personligt, det er, at han er medlem af vores forening for kulturelle projekter. Før i tiden, der brugte han, som mange andre unge, tid på at være sammen med vennerne og hænge ud, fordi der ikke var andet at gøre. Fordi stort set, der var ikke nogen ungdomsklubber at være i. Og de ungdomsklubber, der var der for meget støj og ballade og problemer i dem. Fordi der var de forkerte folk, der var i de her klubber. Så ham her, han søgte andre steder hen. Så gik han rundt, og så begyndte han at rode sig ud i noget, han ikke burde rode sig ud i forskellige handlinger, fordi så begyndte han at sætte sig et mål. Jeg skal opnå 1, 2, 3, jeg skal opnå at blive rig. Det er de fleste unge, de tænker på at blive berømte og blive rige. Det er de fleste mennesker, de vil gerne have, at de bliver berømte eller bliver rige, bliver succesfulde. Og som ung person, han kan ikke bare vente på det, som man altid får at vide. Du skal bare have en uddannelse, og via den her uddannelse, så kan du opnå det her. Det er jo for langt, jeg ser det som et teori, noget, der er alt for langt væk. Det er ikke noget, han kan gribe fat i. Så derfor så går han til hurtige løsninger. Så gik han til hurtige løsninger, så kommer han i kæmpe problemer. Og det fik ham desværre ud i det kriminelle liv. Og så efter han har været i det stykke tid, så griber en forening fat i ham for en kulturelle projekter. Ja, det er lidt meget der. Men i hvert fald, det er historiens konklusion, vi så så greb de fat i ham, og så begyndte de at aktivere ham i noget, han synes var interessant. For eksempel at sidde ved computer, at spille de her computerspil, de her arrangementer, hvor man sad og lavede fællesspisning, hvor der bliver holdt lejertur, hvor han føler, at han er en del af noget. Nu er der brug for ham. At nu bliver han ringet til, ikke på grund af det, han har, eller det, han skal arbejde, som i virkeligheden ikke er til gavn for ham, men han arbejder i det frivillige arbejde for at gavne andre, for at give videre. Og så tænker han, jeg behøver ikke at være rig for det. Det her, det er nok, så ændrer tanken det at være rig med penge. Penge, det kommer og går. Det hedder hellere at være rig med det at hjælpe andre. Så føler man, at man har opnået noget, at det her, det er en succes i sig selv. At man støtter andre, at man hjælper andre. Og fra det her, så vil jeg gerne komme ind i, at det her fællesskab, alt det her, det bliver holdt faktisk i det her hus, vi sidder i. Meget af det her, det er på basis af det her hus, vi sidder i. Alle de her aktiviteter, alle de her foreninger, der er mange foreninger, som bruger og udnytter det her hus, vi er i. Til deres forskellige aktiviteter. Og der er blevet tale om, at det her hus muligvis vil blive ændret til en ungdomsklub. Og vores forening, vi vil meget gerne have, at der bliver lavet en ungdomsklub. Men ikke lige præcis her. Fordi for en ungdomsklub lige præcis her, præcis det her område, det belaster området endnu mere. Og laver måske flere problemer til det sidste. Og det ødelægger det, det er allerede det, der er succesrigt. Allerede det, der blomstrer. Når du har
en plante, du planter den, og den begynder at blomstre, så tager du den ikke op fra rødderne for at plante et andet sted, for den ser flottere ud her. Du tænker, nej, den er fin. Den blomstrer, den er fin her, så planter jeg noget andet her. Så planter jeg noget nyt her. Så lader man det være, fordi hvis man fjerner det herfra og prøver at sætte det et andet sted, højst sandsynligt, den der kender til